Ja, jeg kan bare huske, at jeg kom ind på hospitalet, at de her døre ligger på borgerne, de kører mig hurtigt igennem, og dørene bare dum, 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 masser af døre. Og med lægen, cheflægen eller andet, han kan godt se, at jeg har rigtig ondt. Og så spørger han mig så, om jeg vil melde til Spaceland. Vi havde ikke prøvet at tage stoffer på det her tidspunkt. Jeg vidste ikke, hvad Spaceland det var, men det lød i hvert fald til, at det var et bedre sted, end jeg lige befandt mig. Så han tager en kæmpe sprøjte, sådan noget hvidt, ligner næsten mælk. Så siger han, this is ketamine. See you. Så lige da han skyder det ind, så svinder jeg bare i det her hvide lys.